Velkommen til Bidstrup Skolemad. Her kan du bestille skolemad 24 timer i døgnet og helt frem til klokken 7 på selve leveringsdagen. På vores hjemmeside finder du et udvalg af mad tilpasset børns appetit. Vi lægger vægt på at lave gode madpakker, bestående af friske og velsmagende råvarer. Vi kontrollerer derfor dagligt vores leverandører og stiller høje krav til deres produkter. Bidstrup Skolemad er sund skolemad, som eleverne glæder sig til at spise. Maden tilberedes om formiddagen og køres direkte hen på skolen, hvor madpakkerne leveres med navn og klasse. Velbekomme.